open them or get in the En mere et spørgsmål om sprog, end det er et spørgsmål om viden om dyrene. Ja. Ja. Er du hængende at filme dem der? Hvor mange er der her? Der er 23 som teenager og voksne, og så er der 3 hunde. Der er under morgenen. Hvad siger du om noget?